Hej, jeg hedder Krøj, og jeg er Emil, og jeg er 20 år, og jeg lægger nogle mærkelige stop-motion videoer sammen med kaninens ven. Jeg hedder Krøj, for fanden. Ja, okay. Og jeg er 18 år, og jeg Har en stor tand. Jeg har en stor tand. Man skal altid have store tænder, når man laver YouTube. Så det er derfor, jeg har store tænder. Og nu vil vi så fortælle noget om... Og selv. Du starter, Emil. Start, Emil! Ja, jeg blev født på Rigshospitalet. Nej, det er løgn. Det er løgn. Jeg blev født i Roskilde på et eller andet hospital. Samme her. Det ved vi ikke, men vi sidder i hvert fald og filmer på en iPad, og det er vores første video hvor vi viser os selv. Og det her er vores virkelige ansigter. Eller lige nu er det. Mm. Efter videoen er vi så os selv. Ja. Det er vi også lige nu. Vi spiller bare kanin og noget. Et eller andet mærkeligt dyr. Okay. Nå, Du var ikke færdig med at fortælle om dig selv. Ja, okay.